Hej YouTube. William, har du startet timeren? Ja. Jeg er CT. Og jeg Ja. har min lillebror med i dag. Bum, badum, badum, bum, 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 bum. Du dør du. Oh shit. Du dør. Jeg ved, hvad du behøver faktisk ikke at sætte timeren på 20 mænd, fordi at den er... What? Øj, du havde lidt håb i, mand. Du behøver ikke sætte timeren til, fordi at det... Jeg havde et tilbage. Øj, det gør du faktisk ikke. Du behøver faktisk at sætte timeren til. Ja, men den er også i gang. I må sgu undskylde lidt lækker sådan lidt. Men jeg har lige fået et arbejde hos min... Fætter. Jeg tjener 60 kroner om ugen, så det går ikke så lang tid, før jeg får en ny computer. Men næste år, der skal jeg også konfirmeres, så... Her får du noob, mand! Det er sgu da ikke. Det skal da bare dig, der dør for hårdt. For nu har jeg kold. Ja, det er sgu da lige meget. Du dør sgu da alligevel. Jeg har sgu en bedre fordel end dig. Okay. Jeg døde helt vildt, hva'? Det er mig, der har fået dig flest gange. Nu tager jeg mit hemmelige våben. Nej, ikke dit autovåben, vel? Nej, ikke nogen autovåben. Det er maskingevær. Hold da kæft, mand. Jeg hader det, for jeg kan ikke se, når du kommer. Nå, det går godt at være YouTube. Nej, det går fucking dårligt. Fuck nu af! Hold kæft, mand. Jeg må sgu undskylde, at det lægger sådan lidt. Jeg har sagt det før. Det var tæt på det der. Okay, William, næste runde går. Når vi har spillet næste runde, så bytter vi, så jeg går på T. Ja, det er måske også mest værd. Nej. Sådan, jeg får min kræk med over på, men nej. No. Skrid. Hvor mange penge har du? 800. Sådan her. Så er jeg lige kommet op i T-spawn. Okay. Hold kæft, mand. Det er fandme svært at belære. Du hoppede 21 gange i løbet af denne runde, stod der. 21, det er jo kun da meget. Fuck, jamen fuck, hvor åndssvagt, de skriver sådan noget. Springbanan. Springbanan. Hvad fanden skulle jeg ellers sige? De ved ikke, den anden spastisk ord. Nå. Beep, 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 beep. Bomb has been planted.
Nej, ja, det skulle du rigtig ikke gøre. Nej, for helvede. Nej. Det gider vi ikke, det der. Kæft, hvor er du noob, mand. Hvorfor tog jeg Deagle, når jeg kunne få et maskingevær? Nu skal jeg lytte efter timerne går. Ja. Eller hvad? Wow. Hvad? HP. 76. Så ram da! Fuck dig. Du må tage min bold op. Bold op. Du må ikke tage min bold op. Du må ikke tage min bold op, Victor. Ej, for helvede. William, han kommer nok også til at være med i en af mine challenges. Og jeg har godt været klar over det her. Du har ikke ramt mig. Fuck. YouTube. Det havde jeg sgu da. Nej, du havde sgu ikke. Jo, jeg havde. Nej, det havde jeg ikke. Nu tager jeg verdens langsomste våben. Det kan være, at vi laver en challenge her bagefter. Jeg kan godt forklare, hvad det er. Hvor William han stiller mig en udfordring. Og så filmer det, jeg skal gøre. Og så laver vi så et... en score og noget. Ja, så det gælder bare om at gøre det. Hvis man altså gerne vil vinde. Og så skal jeg også give William nogle udfordringer. For helvede! Me. Nu får du nogen, William. Jeg er VP. Jeg har et modbydeligt våben, hvis du får det. Du må virkelig så modbydelig, hvis du får det her våben. Hvor fuck er du henne, mand? Jeg har godt set dig lige før. Jeg er færdig med dig nu. Boom, headshot. Hvad HP? 44. Hvis du får dræbt mig nu, ikke, så skriger jeg. Okay. He's a psychopath. Where is you? I'm not bag en væg. Hvor fuck er du henne, mand? Og tiden er gået. 18. Ja. Okay. Det var det for dengang, YouTube. Det var det for dag. Måske vil mig og William lige lave en challenge. BOOM! Nå, det var så tæt på. Men YouTube, tak for i dag. Kan du sige hej hej, William? Hej hej. Hej hej.